badare nu, sa Enzo medan jag betraktade omslaget som skulle föreställa en allvarligt bligande Ian Curtis med en cigarett i mungipan. Min manodepressivitet är så oförutsägbar. Nu är jag inne i ett maniskt skov som varar en kvart eller vadå? Typ, sa jag och flinade. Ska vi börja med håret? Jag betraktade Enzo i badrumsspegeln. Överdrivet försiktigt rakade han mitt bakhuvud och små tussar av svartbrunt hår föll ner på badrumsgolvet. Han hade gjort det en gång förut och som med allt han gjorde var han noggrann på gränsen till det absurda. Att någon tar i ens hår kan vara märkligt intimt. Vi talade inte mycket. Jag höll luggen i ett fast grepp. Den skulle sparas. Möjligen ansas något, men längden skulle jag behålla. Jag borde kan... Jeg tror på maskulinkraft og sådan, at de er godt samspil og samarbejde. Så kan jeg være klar over en helhed i mig. Så det der med både væren og handlingskraften kan få lov til at være til side i balancen. Hvis det bliver for meget handling, så kan man blive træt. Og er det for meget væren, så kan man kede sig. Altså den der gode kombination. Og det bliver være forskelligt for bæredygtigt, som er det betyder. Nu er den i hvert fald i liv.
vigtigt. Så kom en nat og blandt nærværksstid. Som at det nemt at lande, og der er en båd, en kraft, som centrerer. Det er simpelthen væsentligt. Så samles vi oftest i en cirkel omkring et bål. Her er der også en rundt om bålpladsen, som er formet som en cirkel. Har det nogen betydning? Skal jeg passe på, at jeg ikke bliver brændt af på knæene her? Cirkel for mig, det har betydning på den måde, at når vi sidder rundt om noget i en cirkel, så er der en ligeværdighed ved lige øje, og er en øjekontakt med andet sted. Der er øjekontakt med hinanden, og der har betydning specielt på sådan noget der, at hvis der er ting, man gerne vil dele, så betyder noget for dem, at det faktisk også bliver hørt, og man kan se og mærke, at det bliver hørt. Ja. Så man ikke taler til ryg, eller man taler til samfund, det er så travlt med først jeg kan huske, at det var, når vi boede i Iran, og vi havde et hus oppe i bjergene, tæt på sådan en skiresort. Og jeg kan huske, da man kom op til det der hus, og det var kæmpe bjerg, og så det var iskoldt. Det var så godt, så det dagens, så skulle man ind i det hus, og det var så koldt, og det vi gjorde, mestring.
plads. Altså hvis to mennesker, der er en, der får valgt en relation, så kan det være svært for det andet mennesker at få plads til sin relation. Og det synes jeg er set rigtig godt. Det kan være, at den person, som har så meget ild, har svært ved at tage ind under kun den person, der bliver brugt. Så det er igen, og der er måske noget lidt, at der er også mennesker, jeg tænker, det er jo fantastisk, at det findes ener, altså som har et kald, og mennesker kan opfylde fuldstændigt, og så er der andre mennesker, der kan relation. Altså egentlig synes jeg, det skal være plads til det hele. Bare man selv gør det. Eller plads til det hele, men i hvert fald det der nærmere.
Efter at have skrevet faren for Danmark for at bevare muligheden for, at Danmark kan sætte ud i fare uden udenrigs. Han siger, at det er derfor vigtigt, at der foretages en gennemgribende forandring af vores regering. Der bør dannes et ministerium af politisk uafhængighed fritstillet mænd. Ideen bag var altså at suspendere demokratiet for en tid. Kongen, som tidligere havde blandet sig i politik, den mest kendte episode er da 1920 afskedet ministeriets sag, det der udløste den såkaldte påskekrise. Demokratiet troede med generalstrejke og indførelse af republik, afviste dog Højgaard og tog kontakt til statsminister Stauning. Andre historikere mener, at Stauning tog kontakt til kongen for at vide af Højgaard Christens brev og bad denne om tilladelse til fra Folketingets talerstol at forsikre om agentens opbakning til regeringen. Således konfronteret med statsministerens direkte og virksomheder. Indtjening under sygdom og ulykke. Betaling af faste udgifter. Lige fra 3 til 49 uger. Med op til 25.000 kroner om måneden. Ja, en Codan sygedriftstabsforsikring lyder godt, fordi den sikrer dit firmas indtjening godt og til den rigtige pris. Ring til Codan nu 33 55 55 40 og få et godt tilbud og hør mere om alle dine fordele på 33 55 55 40. I frugt- og grøntafdelingen i Føtex har vi altid et sæsonaktuelt udvalg af æbler. I denne uge får du for eksempel nye danske aromaæbler, italienske Royal Gala eller hollandske Elster-æbler til kun 1 krone per styk. Føtex er sej. Vi gør mere for dig. Mimia hjælper hvert år mange danskere med at slippe for briller og linser. Angrebstræner for landsholdet, Ebbe Sand, er en af dem. Jeg vil anbefale det til andre, fordi det er fantastisk at vågne op om morgenen med super godt syn. Nu er det din tur. Ring 88 80 23 30. Mimia, lev livet uden briller og linser. Sundhedsfakta, her hvor du stort udvalg til discountpris, og på søndag får du 10 stykker frisk frugt for kun 10 kroner. Se flere tilbud i ugens avis, og husk, alle Fakta-butikker holder åben på søndag. Fakta, det er sund fornuft.